tre point i reserveholdsligaen her igen. Det må vi være tilfredsstillende. Ja, det må vi sige, at vi er utroligt glade for vores ungdomsafdeling. Den kører, som den gør nu. Og i dag, da vi har U17-spillere og så mange U19-spillere på, så er det helt fantastisk, at vi kan gøre lave sådan en pragtforskning her. Det er super. 5 minutter, hvor I sætter hele over styr. Hvad sker der lige der? Det er charme i fodbold, når man tror, at den hellige grav er velforvaret, og så de andre har nogle spillere, som spiller i SAS-ligaen til dagligt. Det beviser bare, at en spiller på det her niveau kan gøre en kæmpe forskel. Men heldigvis for jer, så sker retfærdigheden fyldes til sidst, fordi I er det hold, der er mest toneangivet i hele kampen, og I får scoret sejrsmålet. Hvad har du at sige til det? Det, jeg har at sige til det, det er, at vi er super tilfredse med vores indhoppere. De går ind og viser virkelig, at vi har en bred trup. I øjeblikket er der jo visse problemer hos Auris første divisionshold. Det ligger han heller ikke selv skjult på. Hvor tæt på er de næste på at kunne gå op og forstærke den trup, han har? Som man ser i dag, så er heldigvis spillerne så utroligt tæt på nu, så der er stor kamp om pladsen til næste lørdag. Og her i reserveholdsligaen, der må man sige, der har I jo fået en god start. Altså, I har fået bringet alle kampe ind til videre. Går I efter en topplacering her? Nej, det gør vi ikke. Vi går efter at udvikle vores spillere. Det er simpelthen hovedmålet, og så få at klikke nogen til vores første hold. Så resultatet er i og for sig underordnet, men jeg synes, de gør det godt, gutter. Og keeperen, der er sat af på divisionsholdet, Lars, der, jeg synes, det er en strong, perfekt kamp i dag, og de agerer godt med sit forsvar. Hvad har du at sige til det? Jeg synes, Lars er en fantastisk målmand, og når han har de der unge gutter under sig, så er han jo en fantastisk bæreste mand, og bæreste skanser til at dirigere med gutterne. Det beviser han også i dag at få lukket nogle huller. Det er svært at være målmand i dag, at de har 3 skud på kassen, og han har ikke nogen mulighed for at gøre noget ved det. Men så beviser han sin klasse til sidst og tager et fantastisk skud i de afgørende sekunder, så det er super.